Hallo. Nej, men vi kan ikke høre nogen på gangen i hvert fald. Jeg vil sige, det er... Ja, der er nogle døre, der ikke bliver åbnet, men nu er det faktisk lige bare en lille. Nu er det bare en lille. Det kan bare være rigtig. Jeg har været med vejleder på 3. sal, og der kan vi godt svage. Er det svage? Ja, på 3. sal, så det er nærmere. Det er så andet, der bliver. Kan vi ind i kælderen? Hvor er vindueskarmen? Kan man nok ikke holde det åbent? Jeg lå bare i vindueskampen. Ej, godt, ej, godt.